Her har vi solen, her har vi månen, her har vi jorden. Når månen står her i forhold til solen og jorden, hedder det nymåne, for vi kan ikke se månen herfra, da det er bagsiden af månen, der bliver lyst op. Når den er her, hedder det en halvmåne, for nu bliver halvdelen af den side, vi kan se lyst op. Når den er her, bliver hele den side af månen, vi kan se lyst op, og det hedder en fuldmåne. Og igen her hedder det en halvmåne og en nymåne. Her har vi solen, her har vi jorden, og her har vi månen. Og som I kan se, peger jorden altid op mod Nordstjernen. Det tager jorden 1 år, altså 365 dage, om at komme rundt om solen i en ellipse form. Og det tager månen 1 dag om at komme rundt om jorden. Og månen peger altid med den samme side ind mod jorden. Så det kommer til at se sådan ud. Nordstjernen peger den vej, og selvom den drejer rundt, så peger Nordstjernen altid den vej. Og størrelsen er rundt om jorden, og det tager den 1 år om at gøre. Sol- og måneformørkelse. Her har vi jorden og månen og solen. Når der er solformørkelse, det er, når vi har solen her, månen her, jorden her, og vi har månen her, og når månen så kommer ind foran solen, så man ikke kan se solen fra jorden, hvor du står. Det er så der solformørkelse. Og når vi så går her, og når så jorden drager rundt den, månen drager rundt om jorden, når den så er her, det er den 2 gange om året, så kan du ikke se den, fordi at solen ikke lyser den op. Så derfor er det så måneformørkelse, for du kan ikke se den, det er den 2 gange om året. Her har jeg jorden, og så lægger vi den her på her, fordi at vi kan ikke se på jorden, at den her krummer sig. Så vi stiller den her, og så tager vi solens stråler lige på ækvator, fordi det er der, man kan opleve zenit. Og så når vi lægger den her, der vi står på jordens flade, så kan vi se, at solen er lige op over i, og det er zenit. Ja. Jeg vil nu vise sløjfebevægelsen, hvor at man har solen her, jorden her og Mars her. Og det tager 2 år for Mars at rotere rundt om solen, og det tager 1 år for jorden at rotere rundt om solen. Og det var så den starter nu, at vi har Mars her og jorden her. Så kører de. Og så mødes de her. Og så kommer jorden og overhælder Mars her. Men det ligner, at jorden laver en sløjfebevægelse, men det er bare et synsbedrag. Og nu har jorden været 2 gange rundt om solen, og Mars har været 1 gang rundt om solen. Jeg skal så fortælle om årstiderne, og når man så har sikret sig, at jorden hælder den vej mod Nordstjernen, så kan man så se, at hvis Danmark ligger her, så vil det så være sommer nu, og så vil det være efterår, vinter og forår, og så sommer igen. Og det handler om, at når Danmark ligger her, så er jorden drejet sådan cirka 15 grader. Og det betyder så, at vores dag er længere, og solens stråler vil ramme jorden mere lodret. Hvor at når vi er herover og har vinter, så hvis vi så skærer jorden midt over, så vil der være en mindre halvdel med dag og en større halvdel med nat. Det er så også derfor, vi har de lyse aftener om sommeren. Jordens polarcirkler ligger oppe i toppen af jordkloden, og inden i polarcirklen ligger blandt andet en del af Norge og Finland og Sverige og Grønland. Og inde i polarcirklerne er så der, hvor du kan opleve midnatssol, eller sol 24 timer i døgnet faktisk. Fordi når jorden er drejet sådan her, peger mod Nordstjernen, vil der altid være sol inde i
polarcirklen.